Opsætning af login med MFA. På Herning HF og VUC skal du benytte multifaktorgodkendelse, når du vil logge på systemerne uden for skolens netværk. Til opsætning af MFA skal du derfor både bruge din computer og din telefon. På din computer skal du åbne en browser, og så skal du skrive aka.ms/mfa setup. I login-boksen skal du indtaste din skolemail, som du har modtaget på sms fra HHF VUC. Indtast adgangskoden til din mailadresse. Den finder du også i sms'en. Klik ja for at forblive logget på. Klik næste, når der kræves yderligere oplysninger. Tryk næste på de næste 2 skærmbilleder. Nu skal du bruge din telefon, da det er nødvendigt at hente appen Microsoft Authenticator. Du kan hente appen til iPhone i Apples App Store, og til Android kan du hente den i Google Play Store. Du kan også scanne QR-koden her ved at sætte videoen på pause. Når du har hentet Microsoft Authenticator, skal du åbne den på din telefon. Tryk tillad til, at Authenticator må sende dig informationer. Tryk accepter og derefter på fortsæt. Tryk på scan en QR-kode. Tryk tilføj konto. Tryk på OK for at give tilladelse til, at appen må bruge kameraet. Scan nu den QR-kode, der vises på din computerskærm med din telefon. Du kan nu se din konto i appen på telefonen. På din computer skal du trykke næste, og der vises et tal på skærmen. Indtast tallet i appen på telefonen og tryk ja. Tryk derefter på udført, og din multifaktorgodkendelse er nu opsat. Du vil jævnligt blive bedt om en MFA-godkendelse, når du er uden for skolens netværk. Indtast da tallet i appen på samme måde, som du lige har gjort. God fornøjelse.